Anders Gissing, du siger, at trusler ikke virker. Og alligevel så prøver du at true mig til at hoppe i vandet. Sådan fungerer det ikke med en Albertslund-dreng. Jeg har fundet på en ny leg. Lad os kalde den nomineringsleg Albertslund-style. Så på grund af det, så har jeg fundet mig en ny ven. Det vil sige, jeg tog til Sydhavnen. Jeg ledte efter dig, jeg kunne ikke finde dig. Så nu er jeg taget ned i Sydhavnen Havn og tænkt, nu går jeg sgu lige ud og finder mig en eller anden, der alligevel bare står og kigger. Jeg skulle hilse fra Anders Gissing. Så ham der staklen dernede, ham skylder du en kasse bajer nu. Og mig skal du bare passe på fra nu af. Nomineringslejen er slut. Til gengæld så vil jeg gerne opfordre alle, som kender Anders Gissing, til at give ham en lammer. Og hvis I filmer det, så er det ekstra bonus, så giver jeg sgu en lille en. Ses, røvhuller.